Hvert år samles verdens bedste e-sportsudøvere i Paris. De deltager i Electronic Sports World Cup, der er en af de mest prestigefyldte turneringer. Her dyster holdene om en samlet præmiesum på over 500.000 kroner. Dette er historien om Danmarks bedste hold til verdensmesterskaberne i computerspil. Hvor stort tror du egentlig, det er, der havde til at det er kæmpestort. Sidste år, der var det, altså vi kom ind sådan, så kom vi klokken 8 om morgenen, og så var der sådan en VIP engang, der stod der sådan måske 3-4.000 mennesker bare ventede ude foran, og så gik vi bare ind. Så var ikke noget der. Så skulle vi bare ind og tjekke ind og sådan noget. Gik vi bare forbi med det samme. Stod der alle sammen og kiggede og sådan noget. Det var meget nice. Jeg tror slet ikke, det var så stort der. Det er kæmpestort. Det kunne være meget sjovt at se Champs-Élysées og sådan noget. Også der, hvor de kører Tour de France. Det er en rigtig stor drøm, nu når man har siddet som lille og set på de store hold sidde og spille, så har man altid ønsket, at det skulle være mig. Jeg hedder Andreas Højslet. Jeg er 18 år gammel, og jeg har spillet i snart 8 år. Det største, jeg har opnået i min karriere, er nok det her event. Der er så mange tilskuere, at det er helt, helt surrealistisk. Han er en meget stille person. Han er meget konfliktsky, men det bliver bedre. Men han er en god dreng, en sød dreng. Han er sådan en spiller, der lige pludselig kan vinde runden på sølvfødder, altså lige med det samme. Så kan, hvis vi er bagud, så kan han lige skyde tre hurtigt, bum, så er vi foran lige pludselig, og jamen, han er bare super dygtig. Han er klog, og han spiller bare rigtig godt. Han er ham, man kan regne med overalt. Han skyder mange, han er den klogeste, han er en af dem, der snakker bedst. Han er en af de mest komplette på vores hold i hvert fald. Jamen han er lidt ligesom, han er in-game faktisk. Han er stille og rolig. Han er skide fin fyr. Masser af humor. Han kan også godt være en lille bas. Han har altså ikke været sådan en lille rebel, altså. Han er også fra det mørke Jylland, har jeg hørt. Så. Der kan sgu være den der, der skal være større med bagagerum. Skal vi tage to? Der er en bus. Hvor er ici les moulines? Og hvor er det? Oh, thank you. Det tager 30-40 minutter. Ja. Yeah. Okay. Fedt for os. Nå, yes. We're ready. Så mange vil have meget tårer, fordi derfra er brasset, der kan topføre. Du fylder ikke så meget med den nu. Nem det er. Vi skal vise, at vi er i hvert fald i top 4 i verden. Jeg hedder Michael Friis Jørgensen. Jeg har spillet Counter-Strike i 10 år. Og jeg har spillet på højt plan i hvert fald 5 år. Han spiller AWP'en. Det lyder så cheesy at sige, at han er en sniper, men det er det, han er. Han spiller AWP'en, som er et andet ord for en sniper. Han er vores AWP-spiller. Og det vil sige, at det er ham, der meget oftest, når, i hvert fald når vi spiller som counterterrorister, at han prøver at få det man kalder et first pick, kan man sige. Sådan så, at vi kommer foran i runden meget hurtigt, ved ligesom at slå en mand i et rimelig hurtigt. Og samtidig med, så er han også en rigtig klog spiller. Han har rigtig meget erfaring, fordi han har spillet på professionel niveau i rigtig lang tid i 1,6. Michael plejer at holde godt styr på tingene. Nu har vi Henrik, som er vores, caller, strike caller, taktikleder. Men Michael plejer at holde meget mere styr på tingene, så det er meget mere struktureret. Og hvis nu folk laver nogle fejl, så er det også ham, man får det at vide af. Jamen Michael, han er jo vores... Jeg ved ikke, hvad man skal kalde ham. Altså, han er jo, hvis jeg skulle kalde noget, så ville jeg kalde ham en børge, fordi det bruger han jo selv, det ord. Altså. Men altså, Michael han har jo både humor, og så kan han kan gå fra at være super glad til at være mega negativ fra det ene øjeblik til det andet. Og så lige pludselig blive glad igen. Altså, men altså, Michael han svinger lidt humør engang, men altså, det vender man sig sgu til. Men han er, og så hans humor og den måde, han imiterer folk eller gør grin med folk, det er super sjovt. Altså. Så han er vores basic lidt. Hvem står for et? Jeg kan godt stå jeg for står for et. Jeg står også for et, selvfølgelig. Du står også for et. Hvem står for den? Hvem står sammen? Tager du sammen i hjørnet? Ja, her ligger. Fint. Så er det mig, Sygur og Dukke. Eller der er Dukke. Var det ikke dig, jeg står sammen i hjørnet. Så tager du en. Så står du for en, Jacob. Skal jeg tage den? Hvad skal jeg skrive? Du skal bare stå for den. Der er 3 i hver lejlighed. Har du noget at skrive, Michael? Hvem står hos mig? 3. Også 3? 3 i jeres rum, ikke? Mig, Jørgen, 2. Eller 1. Og så Flikke Friis. Jeg hedder Jakob Winnicke Rasmussen. Jeg er 18 år, og jeg har spillet Counter-Strike i 5 år.
Det største, jeg har opnået, er en anden plads til Copenhagen Games, hvor vi vandt 8.000 euro og slog World Games 16-4 i Løbeberg-finalen. Jakobs rolle, han er sådan, den udvikler sig sådan løbende, fordi han er den nyeste på holdet. Han har kun spillet med os i et par uger. Jakob, jeg vidste faktisk ikke, før han ville begynde at spille med, men han har rent faktisk også lægget rimelig meget tid i at næststudere vores modstandere. Jakob er en rolle ligesom mig. Han skal være en af dem, som tager fragsene nu, når de kommer til dem. Han virker som en fin fyr, stille og rolig. Han er jyde. Det er jo dobbelt op for nice der. Ja. Vi har fået opgraderet vores værelser, i stedet for at have sådan nogle, hvad kalder vi det? Ja, sådan nogle små værelser, som studie. Ja, studieværelser, så har vi fået sådan nogle lejligheder til firmaen, så det er jo lækkert. Så vi har fået ekstra meget plads. Jeg hedder Peter Rothmann, jeg er 20 år gammel, og jeg har spillet Counter-Strike i godt og vel 5-6 år. Det største, jeg har opnået, det må så have været at kvalificere til den her verdensmesterskaberne i Counter-Strike. Han er super sjov, han er meget undrende, sådan forundret over alt, og skal nysgerrig og meget hyperaktiv til tider og sådan noget, så han er sjov og sådan. Han er nok klovnen på holdet. Jeg vil beskrive ham som en spiller, som skal gå ud og entry-fragge, tage de første kills i runden, og så skal han, bare spille hjernedødt, spille op til hans niveau, som han altid plejer at gøre. Lige nu der er han sådan den mest offensive type, vi har på holdet, så han er den første, han er oftest den første inde på sites. Ved, han har det bedste aim på det hold her. Han er rimelig glad ved at skyde folk lige for tiden. Så det er rart at sende ham ind først, så han lige fjerner det hele til hverandre, vi kan løbe ind i sikkerhed. Efter check-in på hotellet går spillerne ud for at spise aftensmad. Skal jeg 8 pizzaer? Ja, han kommer. Hvad bliver det, ringe? Hey Jan, vil du komme med? Holdets manager er forsinket. Han missede sit fly i England. We're gonna sit here and eat. But it's really close, so we can walk down here if you wanna when you get here. Oh, yeah, sure. Okay. Yeah, bye. Jeg hedder Henrik Christensen. Jeg er 26 år gammel. Jeg har spillet CS, siden jeg var 18. Det er 8 år nu. Det største, jeg har opnået, var nok at blive nummer 2 til SWC i 2011. Henrik, han er jo vores mastermind, skal man sige. Han er vores taktiske leder. Det er jo ham, der skal sørge for at call de rigtige taktikker på de rigtige tidspunkter. Når vi spiller, så er han vores taktiske leder. Det er ham, der ligesom skal prøve at skabe overblikket over banerne og vores modstanderhold, så vi ligesom kan strikke nogle taktikker sammen, der virker mod et bestemt modstanderhold. Uden for spillet er han meget, meget afslappet, synes jeg. Han er vores gammel far. Han er, jeg tror, han er 26 år, 27 år. Så han bruger meget tid på at sove, når vi er afsted. Han er meget barnlig at være 26 år gammel. Han kan godt komme med nogle sjove kommentarer imellem. Den mand kan jo sove hele tiden jo. Uanset når vi flyver. Så er han jo pisserad, men altså, ellers så flyver han, så sover han jo alle steder. Altså. Og det er hele tiden. Det er, når vi er til turneringer, så sover han, når han sidder og kigger på kampe. Og selv når der er mega meget alarm, så sidder han og sover. Men altså, han er også ham den sjove. Altså, han er den lidt pervers nogle gange, på lidt den sjove måde. Ja, han laver en omvendt fødsel på hende. Dykker vi. Okay, definerer en omvendt fødsel. Definerer en omvendt fødsel. Men jeg har ikke prøvet det. Man dykker bare. Hovedspring fra 3 meter. Men altså, han laver også rigtig mange jokes, og han er super sjov, så ham har jeg da sgu skide godt med. Han er en fantastisk person. Han er meget useriøst. Da spillerne går tilbage til hotellet, møder de deres manager, der endelig er ankommet til Paris. Hey mate. Med alle mand på plads i Paris er det blevet sengetid, for i morgen begynder gruppespillet ved verdensmesterskaberne 2013. Vi ses i morgen, homies. Skal vi gå det? Vi er på vej over for at stille op. Sætte vores gear op, så vi kan få spillet vores første kamp i gruppespillet. Det er kun de stærkeste hold fra hele verden, der kommer til ESWC. Lige nu er Copenhagen Wolves det suverænt bedste danske hold. Derfor er det dem, der repræsenterer Danmark. Vi vandt den nationale kvalifikation, som blev afholdt gennem Gaming.dk. Det har altid været min drøm at vinde sådan et stort event.
det betyder alt. Det er det, vi spiller for hver dag. Det er derfor, vi træner så meget. Ja, det er vores mål at blive de bedste. Så. So Henrik, what was it like to step in dog excrement on the first day of the tournament? I love dog poo. Hvad er der sket, Henrik? Kom til at træde en mega hundelort. Det er standard, og vi er gået forbi den, og før der reddede jeg på vej tilbage, der reddede jeg Dubbes fødder fra jog i den, og det ligner ikke en hundelort, det ligner mere en menneske. Det er jo mega lort, jo. Men nu er jeg fra Lolland, jo, så sådan noget, de jogger vi i dagligt. Det er ikke den bedste start på gruppespillet. Jo, for nu sætter jeg mig hen til kick, og så går jeg hen og krammer dem lidt, og så tør jeg resten af hen med dem. Det er taktik. Det er det, jeg er herfor. Som så mange andre hold inden for e-sport, består Copenhagen Wolves af fem unge mænd med vidt forskellige baggrundshistorier. Alle fem har spillet i en årrække for at nå dertil, hvor de er i dag. Som gruppe så vil jeg vel sige, at der er vi faktisk ret gode venner. Jo. Vi kan jo snakke om alting. Vi hygger os jo rigtig meget, vi kan joke med hinanden. Og det er jo et fællesskab, som man kan sige. Man rejser rigtig meget med hinanden. Vi kan godt lave noget fis og ballade sammen, have det rigtig skægt sammen. Jeg tror, folk ser os som lidt sådan en bøvet gruppe. Vi blev sådan kastet sammen her i sidste øjeblik med Jakob for eksempel, der kom ind. Jeg har haft mange problemer med udskiftninger, så det var sådan et spøjst sammensat hold. I need the microphone to work on my headset and the sound from my in-ears. Okay, you get it? Og jeg ved egentlig ikke, om vi fungerer sådan optimalt socialt sammen endnu. Det er jo sådan en ting, der er ved det her med, at man bruger jo meget mere tid hjemmefra og sådan foran sin egen computer. Man kender jo godt folk, fordi de befinder sig sådan i periferien på scenen. Men man kender dem jo ikke socialt, før man egentlig har boet på samme hotelværelse. Man ved, hvordan de lugter, når de ligger og brutter og så videre, ikke? Så, og hvordan man fungerer sammen med dem. Men udefra, der tror jeg, vi er en meget bøde gruppe. Der er normalt fem spillere på et hold, men Michael har medbragt sin egen personlige maskot. Det er en, jeg har fået min kæreste, så ja. Hvad betyder den? Lykke, tror jeg. Håber jeg. Må vi se jo. Jakob Wennicke er den nyeste spiller på holdet. Han har kun spillet med de andre i en måned, men det er ikke den eneste udfordring, holdet har foran sig. I gruppespillet er de nemlig havnet i den hårdeste gruppe overhovedet. Vi skal sætte på kick. Det er nu, det virkelig gælder, om vi skal til at have fokus på, så vi kan vinde vores første grundspilskamp. Det er den, der mere eller mindre betyder det hele, om vi skal have en god turnering eller ej, så der skal fuld fokus på nu. Fordi lige nu, det er jo sådan en eller anden mental tilstand, man går ind i, hvor at hvis man siger, hvad nu skal røve for helvede, åh, det er lort og pisse og alt muligt andet. Danskerne er kommet i god tid for at varme op til den første kamp i gruppespillet. De portugisiske modstandere er endnu ikke dukket op. Vi skal vinde, og det er vores mål jo, men selvfølgelig, det er vores første kamp mod Kick. Det er den vigtigste, og det er jo den, der afgør, om vi bliver. Altså, vi kan jo næsten allerede spille os videre i første kamp. Der er to. De ting, vi skal fikse. Pistolrunden, hvad vil vi gerne køre? Jeg tænker, hvis I har set vores sidste weekend, der spillede vi lige os to. Så har I lige set, at vi kører retaken. En mand bærer spiller 2B. Ja. Du vil hjælpe bærer. Jeg spiller B. Ja, og du spiller B. Og så spille Michael og Dubbe. I skal bare stå sammen hele tiden. Enten stå og holde midt sammen, eller stå oppe i B og stå og spotte ned midt. Udover det, så ved jeg ikke. Jeg ved, hvordan de spiller overhovedet. Vi skal i hvert fald have en aftale på plads, når vi kører vores standard setup som CT. Hvordan vi skal hjælpe jer nede. Altså, når vi mig Sup står spawn for eksempel, hvis vi spiller vores standard setup, og mig Sup trækker mod spawn, så skal vi have aftale på plads med en af jer på BA, bliver nødt til at hjælpe os med en flaske ned i midten, og den skal altså ligge over os. Ja. Og så er det bare retake. Og så når vi kører retake, og det er samme som pistol, sidste mand i B, det bliver så Michael. Hold midten lidt, mens de andre kommer spawn. Sup eller mig kommer med for lang af, og så kommer vi tre op slisken samtidig. Gem jer smokes, også til retake på site, for det er mega indbær at lægge den på kort, så vi ikke bliver bollet derfra. Taktikmødet er overstået, og nu gælder det den første og vigtigste kamp i gruppespillet. Koncentration på. Jeg går close byt, bare gå ud i hjørnet og byt pistol, så er jeg langt. En der spawn der. Skal lade. Nice, drenge. Godt spillet. Danskerne kommer suverænt fra start mod portugiserne og vinder de første runder. Portugiserne formår aldrig rigtigt at få presset danskerne, og dermed kan Copenhagen Wolves indkassere den første sejr. Nice, Jakob. Sindssygt, Jakob. Vanvittigt spillet. Den vigtige og afgørende første gruppespilskamp er overstået, og nerverne er rystet af. Det var fedt. Altså, jeg havde måske ikke en så god kamp, så det var nice lige at redde lidt på det sidste. Den sidste runde, hvad tænkte du der? Ikke noget specielt. Den skulle bare vindes.
det, der gik bedst, var nok, at Kick, de var ikke så dårlige, som resultatet sagde. Det var faktisk den omvendte verden. De ødelagde eller for at sige det mildt, så fuckede de diffuse op for dem selv. Vi sad i hvert fald overbevist om, at runden var tabt. Men vi kan så høre, at han lige pludselig slipper bomben og begynder igen. Og det vil sige, så er timeren bag eller forfra. Og der tror jeg, uden at vide det, men jeg tror, de smed runden på det. Og der kom vi langt foran på det. Rigtig langt foran. Så de smed utrolig meget væk. Den anden kamp i gruppespillet viser sig at være en del lettere. C3 fra Algeriet formår kun at vinde en enkelt runde. Copenhagen Wolves vinder 16-1. Med to stensikre sejre i bagagen er danskerne nået til den sidste kamp i gruppespillet. Nu skal de op imod det bedste hold i verden, det franske hold Team Verigames, der endda er på hjemmebane. Det bliver hårdt på et af deres rigtig gode maps, men vi må gøre, hvad vi kan. Copenhagen Wolves kommer skidt fra start i kampen mod franskmændene. Åh, gutter, kom igen, vi skal lige op med fokus, altså. Men der går ikke lang tid, før danskerne stille og roligt kommer op i omdrejninger. Jeg kommer op høj! Nice! Til trods for, at Team Verigames bliver presset til at spare på pengene i flere af runderne, formår danskerne ikke at vinde runderne, selvom de har fordelen. Derfor kæmper Copenhagen Wolves hele tiden for at få udbygget deres føring. Okay, cool. Hop op. Gem jer, gutter. Ja, mand! Sådan! Det lykkes for danskerne at slå et hul ved stillingen 13-13, og derfra går det stærkt ind til stillingen siger 15-13. De mangler nu kun en enkelt runde for at have vundet. Sygt! Kør ind! Jeg er gæt! Udhøj! En noget flot! Gul! Sidste! Jeg flasser! Jeg højer også! Vi har bumlægger 1-on-1, Dube! Jeg ved det ikke! Han er for floor eller for en fangs. Ja, sådan, mand! Copenhagen Wolves vinder over verdens bedste hold og går ubesejret ud af gruppen. Med sejren er de danske drenge også pludselig blevet ombejlet hos pressen. Vi havde sådan okay kontrol over kampen. Det er altid rart at starte set til at få 11 runder. Desværre så taber vi igen og 8 gange mere igen til folk, der har ekko. Og det lige der tror jeg nok, vi alle sammen tænkt, oh dear god, så smider man den væk. Men vi formåede at samle os selv op og så vinde, hvad der skulle til, så det var fint. Troede du også, at I var ved at smide den væk, da I tabte pistolrunderne? Nej, det er hårdt at komme. Det er hårdt at vinde et BO1-map, når man tager begge pistolrunder, men nej, jeg synes jo egentlig, vi havde så godt styr på det som CT, at vi godt kunne få runder som T. Det var mere, da vi tabte den eko der, der begyndte der lidt flashback på sejlerunden. Hvorfor lykkedes det så alligevel? Det ved jeg ikke. Vi vandt nogle ufattelig heldige runder, synes jeg. Det er jo både godhed og held, men vi var heldige i dag. Der er ikke mange, der har regnet med, at vi skulle slå dem, når vi kommer ned. Men jeg tror, alle på vores hold ved, at vi godt kan spille lige op med både dem og Nip. Er I ustoppelige nu? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi skal først spille lørdag igen, men vi har en masse ting, vi skal forberede, og vi har en masse ting at snakke om stadig. Vi laver stadig mange fejl. Men på trods af fejlene, skal det alligevel fejres med en god gang aftensmad. Vi taber en torn i den ene, altså stop med den. Ja, men stop med at smide den væk. Mads, kan du huske den runde, var det første købrunde, hvor han smukker lang af, og så løber han igennem yeah. Smuk. Wow. Ja, det sker der. Hvem gør wow. Det er så min pebersauce. Wow. Det er meget sjovt. Med 3 sejre ud af 3 mulige har Copenhagen Wolves fået den bedst tænkelige start ved verdensmesterskaberne. Nu er de klar til kvartfinalen og har det bedste udgangspunkt for at nå endnu længere i turneringen. Efter en lang dag med gruppespilskampe kan Copenhagen Wolves tage sig et velfortjent hvil. De har hviledag, mens de resterende grupper bliver afgjort i løbet af dagen.
Først senere i aften får holdet at vide, hvem de skal møde i kvartfinalen. Lodtrækningen til kvartfinalen er vigtig, fordi en sejr giver adgang til semifinalen, og dermed også mulighed for at holde håbet om en VM-titel i live. Det er jo gået helt fantastisk, kan man sige. Det er gået som over al forventning, kan man sige. Sig mig, hvor du ulækker. Jamen, jeg sidder med en rigtig god fornemmelse. Især efter gruppespillet. Det var sgu dejligt lige at smække væk i. Det betyder meget at gå videre som etter. Det var selvfølgelig rigtig fedt at komme etter i gruppen. Det gav noget selvtillid, at vi slog Vary Games specielt, fordi vi var det hold, vi frygtede mest, og de er helt klart en af dem, der står og skulle vinde der. Også at de er på hjemmebane. Så det gjorde jo helt vildt meget. Det gav os jo en utrolig stor selvtillid, og vi ved, at vi kan slå sådan de bedste hold, ikke? Så man kan sige, jeg tror, vi kan godt gå hele vejen til finalen, hvis det er, men det bliver svært 100%. Nå, det var godt spottet, Sherlock. Hvad laver han? Nej! Og du sagde, han var god! Det var fedt. Hvordan laver Mysand så mange? Det er han bare nærmere på. Fuck, ja, det må være, at vi har lavet det. Det var Higo. Can you shut the fuck up? Hvad skrev han? Can you shut the fuck up? Hvad skrev ham den anden? That's what we said. Det var ham der i scenen, der spillede mega smart, når vi prækker huset. Fucking Batman, altså. You know, this is practice. Ja. Yes, we are aware. Ja, talk nothing. Ja, tak. Han er ligeglad med den to. Ja, findes ikke. Nej. Nej. Hvor er han dårlig. Hvad laver han der? Hvad laver han der? Er det virkelig på det bombe? Hvad er det, han laver? Oh my god! Tag nu en pistol, du kan. Åh! Så vil jeg. KG, don't come in our room and talk shit. Yes. Du vil køre i pool nu? Åh, Jacob. Ny badass. Sådan har Harry Potter aldrig set ud. I can wear that cap if I want to. Yes. Nej, det kan du sgu ikke. Jeg har lus på det. Det gør ikke noget her også. Nej, ikke fladlus i hvert fald. Sjov heller ikke. Så Kasper, der er intro. Ja. Oh my god. Kan I ikke lige tage sammen med andre, ikke? Jeg er ikke en del af det her. Hvad gør jeg var tilskuet. Og det er Shiro. Det er, hvad hedder han? Shiro, det er Silvers far. Nej, det er Ricky. Shiro, det er Rikis. Ja, det er sådan der. Shiro er Rikis. Step up, altså. Det er virkelig til at sove. Shiro er Rikis. Det er jo bare godnatlæsning. Nej, jeg kan ikke finde ud af nu. Så bare... Nej, jeg kan ikke finde ud af nu. Film for helvede, ikke det der børnefilm mere nu. Jamen, vi skal jo lige se... Nu bliver faktisk snart ærgerlig. Det ligner lidt dig så, Henrik. Savler lige så meget som dig. Hvad er det, han? Hvad? Ah, ja! Don't close the door, Jan. Yeah. This is Spike. I am Spike. He's the monkey from Ace Ventura. Yes. Spike. He's a silk monkey. Silkeabe. Silkeabe. Can you say it again? Silkeabe. Yeah, he's a silkeabe. Jeg er en lille silkeabe. Under aftensmaden får holdet besked om, at deres modstander til kvartfinalen er fundet. Vi skal møde... Vi skal møde Standard Dragons. Ah, okay. Seriøst. Hvor er det vores held altid, altså? Hvem skal Vigge med? Hvem skal Vigge træffe til Nip? Vigge skal mod Fnatic, Nip skal mod Complexity, Mystik skal mod fucking Toxic. Wow. Hvordan med brackets efterfølgende? Hvad vi i bracket haft med? Kan vi se det? Kan vi se, hvem vi i bracket haft med? Ja, det ved jeg ikke. Wow. Hvorfor skal vi altid trække det der? Ja, vi går ikke med Mystik og Toxic. Okay, det er så fint, at vinder vi godt, så er den næste bedre, så det er okay. Det er jo fint, at det er jo fint, at vi har fået af Aspen Ark fra starten. Vi skal spille halv 10 i morgen, alle sammen. The grand final is the only play at a match will be played on the main stage. Oh, yeah. So the only time we can meet either Nip or Vary Games is in the grand final. I'm going to check that. I'm not sure. Yeah. It must be. That's actually okay. So we get a tough first game. Yeah, but if we win that, then we have a pretty. No, we don't have any easy games. Not easy. But yeah, it's okay. But there's no. Jeg vil gerne vide. Vi ved nøjagtigt, hvordan de spiller på Inferno, for eksempel. Det er jo mega boss for os. De begynder at spille nuke, men en af dem, de spiller meget, det er Cassius. Det banner vi altid. Nej, skal være iskold.
Men det kommer an på, hvad map vi, hvis vi vil spille alle de andre, så behøver du ikke fandme noget. Nej, vi vil gerne spille alle de andre. Men de tabte Fnatic på deres to, ikke? Så meget de ikke. Ja, ja, de har tabt på Nuke også. Vi vil meget gerne ud på Nuke imod dem. Det er et af verdens bedste hold. Det er dem, vi kæmper om tredjepladsen lige nu i verden. Og møde dem allerede i kvartfinalen, kontra at møde det FM Toxic hold, eller Clan Mystique, der ikke er lige så gode, det vil være meget bedre. Men kan du se gerne at gøre noget vinde i morgen, og så må vi se, hvad der sker. Kan du se den her? Verdens mindste violin. Nej, det er okay. Personligt, der er jeg meget tilfreds med, at jeg skal møde dem. Jeg ved godt, at mange andre tænker, at det er sådan en af verdens bedste hold og sådan noget, men jeg føler, at vi har rigtig godt styr på dem, og vi har luret, hvordan de spiller. Så i forhold til mange af de andre, så tror jeg faktisk, at jeg er en af dem, der gerne ville have mødt Astana. Eller Astana, hvad man vil jeg kalde dem. Så jeg er faktisk okay tilfreds med det. Det synes jeg ikke. Jeg synes, vi er fucking nice på Mirage. Mener du det? Ja, det mener jeg sgu. De skal bare slagte som alle de andre, jeg ved indtil videre. Jeg har ikke så meget den der. Det kan godt være, Jacob er en lille pivskid, men slår vi dem, så har vi en i gåsøj en nemmere modstander i semifinalen, så det er jo et eller andet sådan noget. I don't think we should be sad. I mean, every game is going to be tough. I think it's actually a good... I think I know... Well, it doesn't really matter if we meet, like, if I'm toxic in the... Well, I'm, yeah, I know we could have got into the semifinal a little easier, but... We're gonna be the Star Dragons, don't worry. Efter aftensmaden trækker spillerne med det samme tilbage til spillerhotellet for at forberede kampen mod kazakhstanerne fra Astana Dragons. Jeg har set 5 kampe med dem nu på et værne. De lavede alle 5 kampe. Og de vinder den hver gang, ja. Vi skal også passe på, at vi ikke adapter for meget til deres. Det kan også være, at vi, altså, ja, vi skal passe på, med vi ikke... Jeg tror, vi er strong nok. Der er også en, der kan hoppe op på det der, I ved, inde i buen. Nå ja, inde bagved den der. Det kunne være... Gør det. Hvad gør vi nu, når vi smider den flaske her? Hvad gør vi så med min anden flaske? Jeg plejer at smide på B-taktikken. Den ligger jeg. Det der, det er så dårligt at gøre, og det der skal vi straffe dem på så meget. Det gør hvad? De løber ud, de smukker ud, ikke? Og så løber de ud, uden der er en smoke, der dækker dem. Så løber han bare frem med bumpen. Ja. Altså, der er 5, nej okay, 2 sekunder, der er skulderen på. Dem skal vi bare have. Det er ikke noget mere nemt, end at reach excite, når man har en mand nede i grav. Vi skal bare sørge for at holde mig lige ned i grav. Vi skal op klokken 7. Vi ser den der færdig, og så går vi i dammen. Yep. Okay, then I'll wake you up at 6:45. It's 7 o'clock in the morning. I'm about to wake up the CS team. We have a big day ahead of us. We're going to play Astana Dragons in the quarterfinals. Hopefully, we can win our 2 games today. This is the funnest part of the day, waking the team up. So we're going to wake up Henrik, Fetish, Zipnix and Pimp to start with, who's staying in my room. Time to wake up. 7 o'clock. So if you want to use a shower first, you can. You ready? Okay. And, Sip. 7 o'clock. Time to wake up. Yeah. Pimp's gonna use the shower first, so if you want to use it next. Mm. 7 o'clock. You need to wake up. Okay? No half an hour line or anything. Pimp's gonna use the shower first, then Zip, then you, okay? I'll come back in 5 minutes, okay? Freeze in Dupree's room. Good morning. Hi. Hi, it's 7 o'clock. Yeah. So, if you want to use the shower next and then debris, yeah, we'll meet in the lobby in like 20, 30 minutes. Yes, sir. Yes, sir. You're ready. You ready? Yeah. Okay. Glæder du dig til dagen? Ja, mega meget. De skal bare have... Mateus, de her russere der. Det er fint nok. Er du spændt? Lidt. Jamen, altid når man skal spille nogle rigtige kampe.
Henrik. Hello? Need to wake up. We've all got to be in the lobby in 20 minutes. Oh. Yeah? Jehan. Yes. Help me. Time to get up. You ready for today? Yeah. It's a pretty important game today. Jeg er op nu, okay. I'll wait in the lobby, so if you want to come down for breakfast, I'll give you your breakfast cards, because I don't think you have them at the moment. Ja, jeg er super frisk. Glæder du dig? Jeg er vant til at arbejde med den her tid. Ja, det bliver godt nok. Håber vi kan fortsætte vores spil for sidst, i hvert fald. Så, det blev vi nødt til, ikke? Den her kamp bliver hård, så tror jeg, at semifinalen bliver bedre, hvis vi kommer dertil. Ja, okay. Typ på hovedstedet en del, så jeg vågner på gangen. Jeg synes, han er lidt syg, men udover det her er fint nok. Ikke så lovligt. Det virker ikke så godt mere med den her masse alligevel. Nej. Det Do you want something to drink? No. What are you drinking? Ah. Du kan jo det hele væk, kender jeg også sådan her. Hvad laver du? Jeg vækker hele holdet. Det er ikke mere. It's broken, Jim. What a shame. Jeg tror, det bliver en hård kamp mod Astana. Men hvis jeg vinder den kamp, så går vi også videre til finalen. Yes. Henrik? Ja? Yeah. Are you going now? Yeah, I'm going now. Okay. Hold nu kæft, Jacob. You ready for today? Zip is always ready. I'm tired. Hvor har vi det sjovt fra morgenstunden? Jeg tror, jeg bare den egen fest. Ja, det er fordi jeg er overtræt, så jeg har det fucking skægt endnu. Er det altid sådan her, når I står op? Oh, det er meget hektisk. Folk gider ikke gå i bad og sådan noget. Ja, sådan er det sgu altid. Nå. Tak, bro. Pibo, er du med i bad? Nej, jeg har et kvarter, slap nu i. I badestop? Nej, vi skal hurtigt afsted. Hvad siger du? Ja. Da danskerne ankommer til spillerområdet, er de endnu en gang hurtigere på pletten end deres modstandere. Præcis som i gruppespillet vil de gerne have god tid til at forberede sig til kampen. Jeg er spændt. Jeg er lige gået i gang med at varme op. Og vi har fået sat tingene op, så vi er bare i gang med at gøre os klar til at skulle spille. Der har været forholdsvis god stemning på holdet. På morgenstunden er vi har haft det sjovt, og der har bare været enighed om, at der skal bare spilles godt. Og så skal vi bare gøre vores bedste, så må vi tage den derfra. Endnu en gang er det Michael, der står for lodtrækningen. Efter holdene har smidt deres veto, står det klart, at kampen skal spilles på Inferno, DOS 2 og Mirage. De bandede nuke, som vi sagde. Vi ved, hvordan de spiller jo, så det, Inferno det er det bedste map for os. Altså, vi ved præcis, hvordan de gør. Altså, jeg smoker midt op i start, så står jeg bare lige og holder smoke. Ja. Altså, det kan jo godt blive overrasket. Jeg tror ikke, de kører udgang. Tror jeg ikke. Nej, jeg tror ikke. Men tror jeg virkelig, de kører det samme igen. Kasakhstanerne har tabt en enkelt kamp i gruppespillet, og nu skal danskerne forsøge at slå dem. Det er en oplevelse for livet, kan man godt kalde det på den måde. Det er der ikke ret mange, der kommer til at prøve. Desværre for danskerne er det kasakhstanerne, der kommer bedst fra start.
Halvtag. Midt på, midt på badkar, badkar. Mod banan, mod banan. Mod banan, ind mod banan. Henrik og kompagni får mildest talt en elendig start på kampen, og det betyder, at stemningen på holdet styrtdykker. Især Michael og Jakob er uenige om, hvad det er, der går galt. Danskerne får en losing på Inferno, som de taber 16-5. Vi står to mand oppe i sejlet, og jeg kom bag på gangen, og Jakob får gravet, vi har en øjeblik. Og lige nu simpelthen bare pillet 1-1-1. Håbet om en billet videre i turneringen er markant formindsket, men muligheden er der stadig, hvis de formår at oppe sig på DOS 2. 1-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 1
Og faktisk begynder det at gå bedre for danskerne. Astana Dragons får markant mere modstand end før, og Copenhagen Wolves får udlignet til stillingen 11-11. Men netop som det ser ud til at gå bedre, ramler spillet pludselig igen. Astana Dragons ender med at vinde med cifrene 16-13. Danskerne er ude af verdensmesterskaberne. Da vi forlader turneringsområdet sammen med spillerne, er det især Peter, der er skuffet. Jeg tror bare ikke, vi er klar på start. Altså, vi tager op. Tak med, at vi tager så mange dumme runder på det første map, så bliver folk tilbage og går ned. Altså. Så det er bare... Vi destruerer bare selv indenfor, hvad vi sidder og bliver sure på hinanden. Og det er det magt, der er her. Vi rammer ikke det, vi skal. Altså. Det er jo ikke noget, der kun spiller godt gruppespil, og så bliver du bare stompet i playoffs. Altså. Det er lige meget. Da spillerne er kommet tilbage til hotellet, er der ingen tvivl om, hvorfor kampen fik det udfald, som den gjorde. Især uenighederne mellem Jakob og Michael får skylden. Michael var utilfreds med en runde, hvor jeg mente, at der var egentlig ikke noget at tale om. At det var mere uheld end en fejl, at vi tabte den runde, så vi kørte lidt død i det, og så havde diskuteret lidt midt i kampen, hvilket vi selvfølgelig ikke skal, for det går ud over vores fokus, vores begge to fokus, det går også ud over vores holdkammeraters fokus. Det er jo grunden til, at vi smider det første map så stort, det er bare, og det er også det værste, det aller værste ved, at det sker, det er faktisk, at det har en negativ effekt på deres spil, så de selv underpræsterer voldsomt, og det tager de så med så langt ind i næste map også, og så, altså, det er jo bare, ja, en gåde og sådan noget, det kan få lov til at ske. Det bliver en meget hurtig, meget negativ stemning, fordi folk har for travlt med at finde ud af, hvor der bliver begået nogle fejl, som egentlig ikke rigtig er blevet begået. Og det tager de sådan med sig videre de næste runder og skal sidde og debattere om og så er det ligesom om at jamen, så taber man næste efterfølgende runde, fordi at så er det bare man diskuterer stadig et problem om noget som egentlig er overstået og som egentlig hører fortiden til og så bare videre, men det er vi ikke i stand til på vores hold, og der er det meget rart at man er ved at uddanne sig til pædagog, fordi at så på et eller andet tidspunkt så er det ved at hjælpe dem med at komme videre her i livet. Vi kæmper jo nærmest en kamp med os selv om at få lov til at smide runderne væk.
Så det er bare, altså det er så dårligt, som det overhovedet kan være, tror jeg. Jeg tror, det er længe siden, jeg har været med til. Jeg synes faktisk, at vores Inferno, når man tænker på, for det meget vi vidste om dem, og meget viden vi havde om dem, så synes jeg faktisk, det er dårligt. Det er muligvis det dårligste resultat, vi har lavet med det hold her. Nogensinde eller? Ja, det tror jeg. Nogle timer efter, at Copenhagen Wolves er eskorteret ud af turneringen, tager tingene en noget uventet drejning. Au! Nej, den dårligste dag, jeg nogensinde har fået. Min mor bliver... Min undskyld, mor. Du er mega chef nu. Jeg synes, det er helt skabt. Har du galt noget flækkerhår? Det er det der. Det er mega flækkerhår. Du kan ikke være så negativ. Du har måske lidt... det, man vil kalde en hel hane i nakken, men det er lige meget. What bet did he lose? Okay, jeg kan godt se, at det måske har gjort lidt under nogle steder. Ja, det. Hvad kan du se? Der er lidt blod. Er der blod? Ja, ja. Kvinderadministrationer, du bliver klippet. Det er det samme. Det er fucking flækkehår, det her. Det er meget bedre end min normale, jo. Det er HS-hår, det her. På hvad? Den heroppe, der er det sådan helt væk. Det er sådan rigtigt noget. Det ser meget underligt ud. Vi bare sige, at vi fjerner det hele. Jo, det skal vi. Mens Peter statuerer et eksempel med sin nye frisyrer, begynder diskussionen om, hvorvidt hele holdet bør følge hans eksempel. Hvis det er nice. Hvis Andreas siger, han gør det, så gør det også. Ja, giver han også? Jeg gør det, hvis han gør det. Yeah, are you gonna do it too? I'll do it if I'm dressed. Haha, we should all do it. Yeah. I'll just, if I do it, will you do it? If no. I just do it? No. You sure? Mm. If I die, will you? What if I doubled your salary for a month? Okay. Really? Yeah. Da Peters nye frisyrer er færdig, står han naturligvis forrest i køen, når resten af flokken skal lokkes i fordær. Ja, det er enig. Kom, Andreas, så er det dig. Jeg gider ikke. Jo, ej, det er ikke. Så trækker jeg det. Så trækker jeg det. Jeg skal have det bæres ud. Super. Jeg gider. Mand op nu. Jeg gider. Du er en lille dreng nu. Think of the salary, sir. Do I get double salary? You get a salary. I need double salary. Jeg blev tvunget ud i badekarret og fik så taget den første stribe hår af, og jeg tænkte, nu kan det sgu da for helvede være lige meget. Så prøvede vi lidt forskellige frisyrer, det blev da sgu meget sjovt, og der kan også komme nogle gode billeder ud af. Men så tænkte jeg, så er jeg hellere for at fjerne det hele. Nu har jeg prøvet det. Måske ikke lige min stil, men nu er det da gjort, så har jeg prøvet det. Men pludselig er det manageren, der melder sig. Well, like a retard? Yeah, most likely. Så synes Jana, det var skideskægt, og så skulle Jehan også lige have fjernet håret, og... Turn around. That's so fun. I can feel my skin. Yes. Også Jakob og Andreas forsøger at overtale hinanden. Jakob, jeg gør det, hvis du gør det. Så... Kom nu, drenge! Så gør du det først. Ja, klart så. Kom nu. Så gør vi det, Andreas. Kom så med. Kom nu. Ja, ja tak! Jeg kan lide det! Så endte med, at Andreas tog sig sammen under lidt gruppepres, så jeg får fjernet hår i siderne. Så kunne Jakob også have en tur, jo, fordi han skulle ikke være uden for fællesskabet. Bøsjerøv! Jakob, kom lige ud! Må jeg tænke, hvad slår du? Jakob! Jakob! Hvorfor er du så sur? Jeg har også klippet mit hår. Jeg har også klippet mit hår. Det er værd til et skete på Østerhus. Og vi ser gang, Jakob. Det er fest, Jakob. Prøv, hvorfor skulle Sybe ikke altid i dag, mand? Ja, det er så fucking sjovt, det der. Nej, det er ikke kun gør det. Turen til ESWC i Paris lakker mod enden for Copenhagen Wolves. Bag sig har holdet et fantastisk resultat fra gruppespillet, men ikke mindst et skuffende exit fra kvartfinalen. Altså, det har været en fed tur. Vi har været ned og... Vi har igen vist
momentvis, at vi godt kan spille CS. Og så er jeg stadig med, at jeg har lært de andre bedre at kende jo. Det er jo vi er stadig et forholdsvis nyt hold, eller det er vi et totalt nyt hold jo. Det er jo kun ja, anden eller tredje gang, jeg er stadig sammen med Michael og Pimp og med Syb. Så det at lære de andre at kende, det er jo også super. Få styrket nogle venskaber og sådan noget, det er jo fantastisk. Det fedeste har nok været, at vi har haft det så sjovt, som vi har haft. Altså jeg tager med en fin følelse. Jeg kunne godt have følt mig bedre, tror jeg. Men at vi skulle tabe til Stanley's Dragon, så at jeg skulle trimmes, det var måske ikke... Det var ikke en del af planen i hvert fald. Generelt set synes jeg ikke, det har været særlig godt at vinde for os, selvom vi startede ud med at spille rigtig godt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det. Der kommer til at ske nogle ændringer nu. Det kommer til at få nogle konsekvenser, at vi har spillet lidt dårligt her.